Velkommen, hjertelig velkommen, alle sammen, og ikke om det høyre med. Jeg er Sofos Gregersen, til de som ikke har vita til, så er jeg formøver i Provita, jeg har vært her til 20 år i alt, ja. Og vi har haft imiske funter, Jørgen Arne, Fela ble stående i 92, Provita, og vi har så 18 funter i år, og her vi har Bjørn Håkansson ur Danmark, eller danskere i Sverige. Han kommer her, han er psykologer og diakoner, og arbeider og har kanna vigskiftene om vi går ikke til fostertøk og avlæringer av fostertøk. Bjørn kommer her var 2 fyrlestere, men vi kan skal røyne avmarken vi tog, allikevel. Vi røyner liv klokken 5, siste leie. Men det var 2 vinklar, og han kommer å si oss i morgen om det selv. Men Maria, kanskje du sier oss ikke om hvordan vi kom frem og at vi har bjøtt henda vi. Ja, jeg er Maria, og jeg er en av timen anbådskvinne for Rachel's Vineyard i Ferium. Og hatt er et tjeneste, og vi arbeider særlig ved å oppløse om de sorgene som kan fylke av fostertøker. Og vi leier eisende vikeskifter, hver kvinner og menn som pøynest av fostertøker kunne komme til grøying. Og vi har hatt flere vikeskifter, og vi kjenner til flere kvinner og menn som har opplevd ordentlig nekv grøying, sånn jeg så at de kunne nå ta seg ved ånder. Og i tog samband har vi eisende lise rettelige nekv om fostertøker og hva kan fylke vi. Bare rejecten med et felleie som heter Silent No More og Rachel's Vineyard. Og i tog samband kom jeg av en grein, det var en samrøver vi Bjørten, han har en skai først og i Kjøpmannahavn, innenfor det katolske menigheten, og hadde faktisk om seksualitet. Og akkurat sjående meg opp på akkurat sjølven, hvordan akkurat kropper faktisk nesten som et sakrament. Det en måte til å kjenne Gud. At vi kjenner Gud gjennom akkurat seksualitet, og at han kommer til oss. Så hadde vi det første som fikk meg at vakne, og så begynte jeg å leite etter navnet til honom, og så kom jeg fram av en grein, og i Kristelig Dagblad, ut av etik.dk. Og jeg fann ut av han arbeider i Sverige som psykologer, så jeg hadde det var fantastisk at onker i Sverige stander fram og taler om fostertøker. Tog at jeg vet i Sverige man kan få fostertøker opp til 18 viker. Og i 2012 har vi gjort det lovligt at velge batten fra vekkende Kina, og hatt det ganger særlig ut i jenter. Og samstundes hever man ikke retten til samviskefrelse ikke vært i lovene i Sverige. Og her en størst sak som Karl fyrer seg nå, om en sjukersøster som får ikke arbeide. Så jeg hadde det var ordentlig spennende at en psykologer stender fram i Sverige og taler at. Og utfor sin regndom hever han eisende med nekk from kvinnum og mennum som pøynest av fostertøker. Og akkurat samfellet, det eisende galdende i ferie, men ikke ut av samme grad. Men særlig her, at samfellet vil ikke godkjenne at det en problem. Så hvis vi begynner å godkjenne at fostertøker skal gi kvinner og menn, så må vi eisende godkjenne at det akkurat grunnleggende skreift, og det størst oratvist gjør imot kvinnum og mennum. Så jeg helt det var spennende at få han her til ferier, så han var sånn ikke regnet at fortelle okken og deile hans reviten ved okken. Så jeg har givet hans navn til Provita, and the rest is history. Okay. Jeg har lagt flere kors, hatt det okre Rachel's Vineyard kors. Jeg har lagt det her av Bornholm, og her telefonnummeret og teltepost, og her eisende heimesøyer. Så de kan endelig takke til vi, hvis de kjenner til ankeren som pøynes av fostertøkker. Tusind tak. Jeg er meget glad for at få lov at være her. Taknemmelig. Spændende land at besøge også. Det er ikke Danmark, men vi har samme dronning i hvert fald. Så jeg føler mig hjemme. Forbløffet over, at så mange mennesker forstår dansk. Det plejer ikke at være sådan, når man rejser ud i verden. Ja, hvem er jeg? Bjørn Håkansson. Jeg er altså så psykolog, blandt andet, og diakon i den katolske kirke.
En diakon, det er en, som hjælper præsten, kan man sige. Og vi kan være gifte. Jeg er gift. Katolske præster kan jo ikke være gift, som jeg ved. Men jeg er gift og har kone, og vi har 4 drenge. Nogle drenge til, som er børnebørn. Og jeg har forskellige opgaver i kirken. Men en af dem er at være psykolog. Det vi kalder for katolsk familierådgivning. Men det er jo åbent for alle. Men vi giver et signal ved at kalde det katolsk familierådgivning. Typisk vil det være sådan, at en del mennesker, som går til psykolog eller til psykiater, nogle gange synes, de bliver dårligt behandlet, fordi de har en tro på Gud. Og så synes de vil gerne gå til en psykolog, som også tror på Gud, og som deler deres tro. Og det er så velkomment. Jeg tror nu ikke, at der er så stor forskel. Hvis man virkelig arbejder professionelt som psykolog, så tror jeg ikke, der er så stor forskel i måden, man behandler folk, uanset hvad man tror på. Det håber jeg i hvert fald ikke, at der er. Jeg vil sige noget om mine erfaringer, mine studier og mine oplevelser omkring temaet abort. Først lidt alment forskellige tanker og et par tilfælde vil jeg beskrive. Så skal der være en pause, og så vil jeg gå mere ind på, hvilken videnskabelighed, hvilke undersøgelser og studier jeg har fundet, som har hjulpet mig til at forstå, hvad jeg oplever i min praksis. Og også lidt af den videnskabelighed, som jeg ikke synes hjælper, vil jeg tale lidt om. Hvis der bliver tid til det, vil jeg så komme ind på også, hvad ved vi om aborternes indvirkninger på resten af familien, på mænd? Hvilken påvirkning gør aborterne på personalet, som udfører aborterne? Og så til sidst også et tema, som jeg synes er meget vigtigt. Hvordan påvirker aborterne børn? Altså levende børn, søskende til de børn, der aborteres. Hvis vi når det, vil jeg komme ind på det også. Forstår I min dansk? Der er blevet lidt svensk i det, for jeg har levet i Sverige i 25 år. Ellers må I stoppe mig. Og hvis I får et indfald, så skal I bare sige det. Man må gerne afbryde. Hvis det bliver for mange afbrydelser, så beder jeg om at holde op. Men det kan vi nok regulere, tror jeg. Ja. Jeg vil altså tale om abort som psykisk traumatisering, ikke fysisk. Det er klart, at der er fysiske risikoer forbundet med at få en abort. Der er jo forskellige risikoen for sterilitet. Der er forskellige andre skader, som kan ske. Der er et vis forbindelse med risiko for brystkræft og andre ting. Det er tilstrækkeligt dokumenteret. Det er jeg ikke ekspert på, og det vil jeg heller ikke gå ind på. Så jeg vil tale om, hvad det indebærer i sjælen at vælge abort, og hvilken påvirkning det får i relationerne til andre. Der er en meget stærk påvirkning, tror jeg kan sige. Og det er efter mere end 20 år som psykolog, at jeg er helt sikker på det. Jeg er ganske forbløffet over, hvordan jeg selv kunne få en komplet uddannelse til klinisk psykolog på Københavns Universitet, uden at nogensinde høre om de uhyggelige følger, som abortindgreb har for kvinder. Og så bagefter komme ud og møde kvinderne, og opdage, hvor vigtigt et sår, der gemmer sig der. Derfor har jeg forsøgt at selv prøve at lære lidt mere om, hvorfor netop denne livshændelse sætter så stærke spor i sjælen. Og det er ganske vigtigt, for det er faktisk et af vores allermest almindelige kirurgiske indgreb på sygehusene. Så det er ganske relevant at prøve at forstå dette område. Stærke følelsesmæssige vanskeligheder, som ofte overrasker kvinden selv og hendes nærmeste omgivelser. Man var ikke forberedt på, hvad man skulle føle efter dette indgreb. Det er vanskeligt at bare tale om det her. Det er vanskeligt at føre temaet på at tale. Alle bliver ubehageligt berørt af det. Et eksempel er den her bog, som I måske... har jeg den ikke lagt? Jo, her. Har I set bogen, som hedder Du er alligevel til? Britt Karin Larsens bog, hvor hun skriver til et barn, som hun har aborteret. En bog, hun har tanker omkring dette. En klassiker, den er 25 år gammel. Udkom på Hans Reisels forlag. Det er et socialistisk forlag i København. Og den findes vel også på svensk og dansk. Meget, meget stærk bog. Jeg lægger den dernede sammen med lidt andre bøger til venstre om emnet, som I må ikke tage bøgerne. Men I må gerne skrive op og så google på dem. Den tykke bog
Aborted Women Silent No More vil jeg meget stærkt anbefale. Hun skriver lige ud af posen, hun er ikke religiøs. Hun har demonstreret for retten til abort. Hun har selv i sin ungdom gjort det, og nu bærer hun på denne mærkelige smerte, og dette hul, som hun ikke ved, hvad hun skal gøre med. Der er en ubehagelighed omkring emnet. Den findes allerede i det øjeblik, man søger om hjælp for abort. Ofte klager folk over, at man bliver bemødt koldt og mekanisk af lægerne, af sygeplejerskerne eller ungdomsrådgiver, når man fortæller, at man er blevet gravid, uden at have planlagt det. Der er sådan en berøringsangst omkring emnet. Det gør ondt i alle. Og vi mærker det i den rådgivning, som man oftest modtager. Der reduceres problemet med den uplanlagte graviditet næsten altid til det spørgsmål om, at præventiven har mislykket. Man er mislykket med sin præventivmetode. Altså problemet defineres som en mislykken med præventivmidler. Man går ikke ind på de følelsesmæssige og etiske dilemmaer, som kvinden faktisk kan have, og som hun bærer på. Det er som om, at det er for farligt at tale om de her ting. Og der mærker man berøringsangsten hos læger og sygeplejersker og ungdomsrådgivere. Der er ovenikøbet et direktiv, som siger, i Danmark i hvert fald, at man må slet ikke stille spørgsmålstegn ved kvindens beslutning. Er du nu sikker på dette? Vil du nu have din abort? Er du sikker på det? Det er forbudt. Man har altså lukket for en hel masse døre der. Man ved godt, at der gemmer sig et kaos af forvirring bag ved den dør. Og det vil man ikke tage imod. Spørgsmålet behandles teknisk. Dertil kommer jo, at vi ved, at jo senere abortindgrebet sker, desto større fysiske komplikationer må man regne med. De sene aborter kan medføre ganske uhyggelige skader, som sterilitet for eksempel. Også uhyggelige psykiske ting. At få abort på et foster, som er mange måneder, så man måske allerede har mærket begynder at bevæge sig. Man har måske allerede mærket bevægelserne. Det er en hård historie. Der mærker man det. Når aborten udføres sådan, at barnet slås ihjel, mens man allerede har lært det at kende, så er der meget stor risiko for psykiske problemer bagefter. For så har man en relation til barnet, som er meget tydeligt. Der er skrækhistorier om kvinder, som mærker, hvordan barnet kæmper for sit liv, sparker voldsomt under processen, hvor de sene aborter, der dræbes barnet, og bagefter skal det fødes frem jo. Dødt. Hvordan barnet kan sparke og kæmpe for sit liv. I virkeligheden en krig. Der sker en krig. Det er et slagsmål mellem faktisk moren og hendes assistent, og så det her barn, hvor barnet må tabe. Og det sidste spark, den sidste bevægelse af liv, er forfærdelig, for efter det kommer der tomhed. Jeg taler nu om de meget senere aborter jo, hvor man har den her kontakt med barnet, meget uhyggeligt, for man fremfødt dette dræbte menneske og holder det i sin hånd, i sin arm. Jo tidligere man gør abort, desto mindre mærker man jo til det. Men der er jo alligevel stadigvæk det, at man ved, hvad det er for noget. Det er, at man ved, at det er et lille menneske, som har måske også prøvet at komme fri. Vi ved jo fra ultralydsoptagelser, at nogle af de her fostre prøver at komme væk fra instrumenterne, som trænger ind for at udvide, og så trænger man ind og forsøger at få fat i det, at de kæmper for at komme fri. Uhyggelige billeder at se på. Når man ved de her ting, så gør det næsten lige så ondt, som om man selv havde oplevet det. Mennesker med en stor evne til empati, mennesker, der er gode til at indleve sig i andre, de skal i hvert fald holde sig langt fra abort. Fordi det, at man kan indleve sig i et andet menneske, betyder også, at man kan stille spørgsmål af, hvordan føltes det for barnet? Hvordan var det? Ufødte børn kan føle smerte, ved vi nu. Jeg tror, det er allerede nede efter 10, 11, 12 uger. Så der er jo mere vi ved, jo mere man interesserer sig for det, desto mere ondt gør det. Desto sværere bliver det jo at koble følelserne væk, som om det ikke var noget.
Men det her ved lægerne jo også, at jo længere tid går, desto værre komplikationer. Og derfor siger det, at du skal beslutte dig hurtigt. Du skal beslutte dig hurtigt. De lægger altså tidspres på kvinden af medicinske årsager. Og det er velment, men det er psykologisk meget dumt. For netop når det drejer sig om livsafgørende valg, så er det farligt og skadeligt at komme med tidspres. Der skal helst være lidt betænketid. Og i mange lande i Europa har man jo også, selvom man har fri abort, så har man en regel om 1, 2, 3 eller nogle dage, hvor der skal være en betænketid. Eller at kvinden skal tale med 2 læger. Der er forskellige systemer i europæiske lande. Ikke som hos os i Sverige, hvor det er bare lige ind og ud af døren frem til den 18. uge. At man er nødt til at føle efter og tænke efter. At stresse et menneske til et livsafgørende valg, som ikke kan gøres om igen, er meget usundt. Og det baner vej for store problemer. Tænk, hvis man skulle gifte sig, og så fik man at vide, at man frier til en kvinde, og så siger man til hende, du er nødt til at svare inden for 5 minutter. Det kan godt være, hun gør det jo. Men det kan også være, hun har ønsket et par dage til, de har tænkt sig om. Vigtige beslutninger kræver tid. En hurtig abortprocedure, som den vi ser så meget af nu, slutter meget let med et kaos af fortvivlelse, og også vrede, og følelse af hjælpeløshed, afmagt. Og man indser, at man har mistet et barn, og der er ikke noget, man kan gøre ved det. Måske legede man et par dage med tanken om at blive mor. Måske nød man forestillingen et par dage. Men man mærkede også, at angsten kryber op i nakken, og man vidste, jeg er ikke stærk nok til at holde fast ved denne beslutning. Når alle kører over mig. Min mor, også min mor. Og den mand, som jeg troede var min partner, kører over mig. Hiver mig ind i bilen og skriger mig ind i øret, jeg skal have abort. Sådan en havde jeg for nylig. Vi lykkedes at få hende til at føde barnet alligevel. Masser af problemer bagefter. En anden en, jeg kender, som også fik se sin mor og sin far blive helt anderledes, når hun fortalte, at hun var gravid. Og hun kom til sygeplejersken, som også fik hende til at gå i gang, og så skulle hun tage en pille, som satte det hele i gang. Så tog hun pillen også, og nu var det for sent. Nu var det ikke mere at gøre. Men så sagde kroppen altså stop, og så skulle hun kaste op. Så gik hun ud på toilettet og kastede op den der pille. Og så vidste hun lige pludselig, at det ved hun ikke det her. Det var der ikke nogen, der havde spurgt om. Og hun fødte sit barn. Så der er nogle lykkelige historier, men ofte kører man altså henover. Og der står man så og ser sig selv i spejlet. Hvordan gik det her til? Og hvem er jeg nu? Hvem er jeg, som har gjort det her? For at forstå, hvordan det psykiske lidelser efter abort bliver til, så skal man også forstå, at det har at gøre med omgivelsen. Man er ganske uvelkommen, oftest, hvis man har haft en abort. Man bliver ofte isoleret. Der er berøringsangst, også hos de nærmeste. En del hjælpere, professionelle hjælpere, har selv en historie omkring abort. Og har indtalt sig selv, at det var godt. Og nu skal de minsandten også sørge for, at andre gør abort. De føler måske en hemmelig lettelse over, at andre også gør abort. Der er nogle hjælpere og psykologer, der har lidt uafklaret forhold der, tror jeg. Men så tit møder man anklagende ord, hvis man ikke er glad. Du har ikke noget at klage over. Du valgte det selv. Du valgte det selv, og da du var færdig med aborten, så sagde du også, at det var en lettelse. Du sagde, at det var en lettelse. Nu skal du komme her og græde. Hvad er der galt med dig? Eller lægen, som siger, at abort er ikke skadeligt. Hvis du har problemer nu, så beviser det bare, at der var noget galt med dig inden aborten. Det er den typiske attitude hos læger, mange læger. Fordi der ikke er noget officielt, der er ikke nogen officiel enighed om, at abort skal være skadeligt, jamen så må der jo logisk set være en anden forklaring. Har du ikke haft nogle andre problemer? Jo, det har jeg nok haft. Der er noget galt med mig.
Det vil sige billedet af sig selv, af en selv, som allerede er hårdt angrebet af aborten, som man vaklede lidt ved, bliver endnu værre, fordi man får at vide, at der er noget galt med mig. Det jeg føler er forkert. Min sorg og min fortvivlelse er et tegn på, at jeg er forkert på en eller anden måde. Også lige præcis det modsat af, hvad man behøver, hvad man har brug for at få at vide. Og så er risikoen for, at man isolerer sig meget stor. Isolation, sorg og depression. Det er direkte vejen ind i depression. Det kan tage sig udtryk på mange måder. Man skader sig selv. Man bliver bitter og hadefuld. Hader manden, som gjorde mig gravid. Hader min mor, hader min far. Hader hele samfundet, dette møgsamfund. Hader lægerne, hader en masse ting. Bliver meget bitter. Og der er ingen, der vil høre på en bitter kvinde. Eller hvad? Hvem vil høre på en bitter kvinde? Hvor går man hen, hvis man er en bitter kvinde? Der er i vores samfund en kompakt modstand mod at høre på smertefulde reaktioner efter abort. Hvis man er ulykkelig over sin abort, hvis man er vred over sin abort, forvirret eller anklager sig selv, så bliver man skubbet ud. Og vi alle sammen vil gerne væk. Aborter er ikke skadelige psykologisk set, altså er der noget galt med dig. Punktum. Og den måde at gøre kvinders følelser til et ikke-problem, usynliggøre, får hende til at skamme sig over sig selv. For at beskytte os mod det, så har vi som sagt det direktiv, som siger, at man skal ikke stille spørgsmålstegn ved en kvinde, som siger, hun vil have abort. Det er en meget sikker måde at beskytte sig som læge, som rådgiver, som psykolog. For så har jeg ikke gjort noget forkert. Men det er det samme virkelighed, som jeg ikke bekymrer sig om hende. Og som behandler, som læge, som psykolog, så skal man tage hensyn til en patients hele situation. Og i en sådan krisesituation plejer man altid at prøve at være lyttende. At prøve at lade kvinden tale ud. Og prøve at lade hende tænke alle mulige tanker. Også måske lege med tanken om, hvad der kunne være positivt ved at få et barn. Altså at vise, at det er tilladt at være glad lige nu. Du er 17 år, du er gravid, og du må gerne være glad for det. Det er der ikke nogen, der har sagt hende. Du er allerede mor. Nu skal vi ikke beslutte noget i dag. Vi har ikke travlt. Vi kan træffes hver anden dag, 3-4 gange, men du er mor, og du har lov til at være glad for det. Så åbner man for lidt mere bevægelsesfrihed. Er det ikke sådan, at man føler sig tvunget til abort? Abort er der jo. Jeg kan ikke stoppe hende fra abort, men jeg kan også sige, at feltet er lidt større. Og det tilhører menneskets værdighed og frihed at få lov til at kunne bevæge sig i et større emotionelt felt. For det, der sker, når denne mulighed ikke vises, det er, at det lille tavse håb, som hun føler, som nok alle kvinder, tror jeg, føler, måske ikke altid, men næsten altid, at det dør. Et lille håb om, at der måske kunne være et alternativ til aborten. Så det tager man ikke imod. Man åbner ikke den dør. Man hjælper hende, som det hedder, til at beslutte sig for aborten, og så kan man være stolt, så har man gjort et godt arbejde. Hun går derfra, hun har lukket sit hjerte. Hun gør abort som sin egen beslutning, som hun skal prøve at føle sig stolt over. Men i sit hjerte ved hun, at hun helst vil have barnet. Men der sker heldigvis andre ting også. Jeg kender en kvinde, fortalte mig, at hun var på vej til sygehuset for at gøre abort. Eller få en abort. På vejen møder hun en gammel veninde, som stopper hende og ser i hendes ansigt, der er noget galt. Hvordan har du det, spurgte hun. Og den her lille venlighed, det var nok til at masken faldt af jorden. Hun fik kontakt med sine følelser og brast ud i gråd. Hun vidste, at hun ville have sit barn lige meget, hvad folk siger, og gik direkte hjem. Og det har hun aldrig fortrudt. For øvrigt er det ganske almindeligt, at kvinder ikke kommer til aborttiden.
ganske mange, jeg kan ikke huske, hvor mange procent det er, men det er ganske mange procent kvinder, som ikke kommer. De er vant til det, de steder, der udføres abort. Jeg kan bare sige, at jeg og ved også en del andre rådgivere møder personer, som kæmper hårdt for at blive af med uhyggelige minder og følelser, som er knyttet til aborten. Skuffelse og vrede mod dem, som ikke stod op og hjalp, mod behandlerne. Det er kvinder, som ikke søger hjælp. De går ikke til psykolog. De går ikke til det offentlige i hvert fald. Min rådgivning er ikke en del af sygehuset, ikke en del af det offentlige system. De går ikke tilbage og siger, at de har det skidt. De har svært ved at se barnevogne. De føler sig snydt og narret. Nogle af dem kan blive glade, når de møder radikale abortmodstandere, som viser sådan splatterbilleder af fostre, som udsplattede billeder, som vi har i Sverige. De kan blive glade, når de ser det, for de synes, at det viser, hvad de føler. Det var, hvad som skete. Nogen kan sige, at jeg er voldtaget af samfundet. Den virkelige voldtægt var samfundet, som voldtog mig. Aborten var det. I mindst et fald med en sådan kvinde, så blev kontakten afbrudt. Pludselig, hun kom ikke mere til mig efter lang tid. Og der har jeg en grim følelse af, at jeg tror faktisk, hun begik selvmord. Det kan jeg ikke få bekræftet, fordi jeg er jo ikke en del af det offentlige system. Altså jeg er ikke med i den interne, jeg kan ikke læse journaler inden for det interne sygehussystem, som man kan, hvis man gør det. Der er ingen tvivl om, at der betales en meget høj pris, og vi kender alle sammen kvinder, som har haft abort, og mænd, som har været indblandet, og vi har måske selv været det. Vi behøver kigge så langt for at se, hvor hårdt det kan slå til. Og der vil jeg nævne 2 eksempler på det, inden vi skal have en pause. Og nu fortæller jeg jo lidt forkerte ting, for jeg laver om på det, for det skal anonymiseres. Når man fortæller om nogen, man har, så laver man lidt om på fakta. For det skal ikke være muligt for personerne at genkende, men selve historien er god nok. Vi har Karen og Ron, som er i 20'erne, som studerer på universitetet, har været gift i 4 år, og har prøvet at blive forældre, men ikke lykkedes. Og nu føler de en slags tomhed i livet. Ron siger, vi ved ikke rigtigt, hvad vi skal bruge hinanden til. Der bliver skænderier, der bliver nærmest af sig selv uenighed, og Karen fortæller sine venner på universitetet, at de skændes meget, hende og hendes mand. Hendes veninder på universitetet synes, at når hun har så mange problemer, så er det bedst. Nævnligt, altså ægteskabet er i krise, og så bliver hun gravid. Pludselig er hun gravid. Hendes veninder siger nu, at det er absolut bedst, hun får en abort. Fordi alle ved jo, at et barn kan ikke redde et ægteskab. Et barn kan ikke redde et ægteskab. Man skal ikke få børn for at redde sit ægteskab. Den har jeg også hørt. De havde længtes efter et barn. Men nu pludselig fik hun at vide, at det var sådan. Så hun begynder at tvivle. Hun tvivler på, om hun har det barn. Og Ron han tager det som et tegn på, at hun ikke elsker ham mere. Så hun gør som andre. Hun går til lægen og får en tid for abort. Ron bliver tavs, accepterer situationen, stille og deprimeret. Hele situationen er håbløs. Det eneste, de kan blive enige om, er at opsøge en psykolog. Og sådan havner de hos mig. Jeg ser dem sidde foran mig. De sætter sine stole langt fra hinanden. Hun læner sig lidt væk fra hans retning, og hun ser ud af vinduet hele tiden. Han er stille, kigger ned og bider sine negle. Så beskriver hun ægteskabets krise, og han beskriver ægteskabets krise. De siger samme historie. Jeg spørger, hvordan det kan være, at de mange år har drømt om at få et barn, og nu pludselig, når barnet er på vej, ikke vil have det. Alene fordi de har hørt, at det ikke kan redde et ægteskab. Og så bliver de tavse. Jeg har en mærkelig følelse af samtalen. Der har ikke været nogen stærke følelser. De er enige. De beskriver nøgtern situationen, hvilken krise de har, men der er ikke nogen stærke følelser i forløbet. Hun sidder opret, næsten stift, med sådan en kropssprog, som om, at hun er i hovedet. Altså ikke i sin krop, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så spørger jeg hende, hvordan har hun det med det der, som hun har i kroppen? Det der. Altså jeg plejer ikke at sige med barnet eller med fostret.
Det er patienten selv, som skal definere, hvad de betragter, hvad det er for noget, de har i sig. Så jeg siger, hvordan har du det med det der? Pludselig bliver hun emotionel, leder efter ordene. Pludselig bliver hun ikke så god til at formulere sig, og fortæller så, hvor meget de har længes efter et barn. Og der skete noget mærkeligt der. De begynder at se på hinanden, og pludselig mærker man, at de har opdaget, at det er tilladt at se det her på en ny måde. Man kan have følelser for det her barn. De taler selv om det som et barn, og finder pludselig ud af, at de umuligt kan få en abort. Hun kommer ikke til sygehuset. Hun føder sit barn, og relationen til manden bliver god. Barnet reddede ægteskabet. Undskyld, men det gjorde det. Tværtimod alt, hvad der står i relationsbøgerne. Hun udtrykker sin taknemmelighed mange år efter dette. Alt, hvad hun behøvede, var kun et lille spørgsmål, som indbød hende til at se på sin relation til det der, til barnet, hun havde. Og det var ikke nogen, der havde spurgt hende om, hvordan hun havde det med det der. Det var bare, gravid og så videre, abort, færdigt. Altså man gik ikke ind i nogen som helst kontakt med hendes krop. Alle svigtede. Hun var mærkeligt sikker på, at hun ville have en abort. Mærkeligt sikker, men det var en overflade. Det andet eksempel, jeg vil nævne, er en historie om et ægteskabs fuldstændig sammenbrud. Rosa og John kalder jeg dem. Det er selvfølgelig et navn, jeg har fundet på. Han var voldsomt forelsket i hende, da de fandt hinanden. Han beundrede hende. Hun var stærk og selvsikker, det kunne han godt lide. Og hun var også forelsket i ham. Og de gifter sig for en søn. De kommer lidt fra udlandet. Hun begyndte at arbejde som lægesekretær. Han rejste meget rundt som sælger. Han var altid på rejse. Hun tog sig af det meste i hjemmet. Han arbejdede mere og mere, og han stod for hovedindkomsten. Han var stolt af sin position. Jeg tager mig økonomien, og var stolt af det, han kom og kunne give hende. Hun følte sig efterladt og glemt. Så begyndte hun at kritisere ham for hans rejser. Han følte sig krænket og syntes, hun var utaknemmelig mod alt, han gjorde for familien. Om hun bare vidste, hvor slemt det var, så han lavede endnu flere rejser. Hun fandt et nyt arbejde. Hun tjente bedre penge, og så bestemte hun sig for separation og måske skilsmisse. Kommunikationen var dårlig. John indser, at han simpelthen ikke kan forstå hende, og de begynder at tale så lidt som muligt med hinanden. Han kommer til mig, og så fortæller han mig det, som jeg nu har sagt til jer, hvordan det gik til. Og de kommer begge to. Hun vil altså skilles. Hun er rolig og venlig, meget bestemt på sin skilsmisse, men vil også gerne samarbejde med ham. Hun synes, at han har det skidt, og vi skal hjælpe ham til at blive moden og udvikle sin personlighed. Hun kommer for at hjælpe ham med at udvikle sin personlighed. Det har hun selv gjort, og hun synes, han skal også gøre det. Hun er afslappet og rolig, men på sådan en lidt mærkeligt kontrolleret måde. Lidt professionel måde. Vi taler med hinanden og udreder forskellige emotionelle misforståelser. Der er ikke nogen anklager, ikke nogen stærke følelser. John har en lille tårer på kinden. Det ligner ikke et skilsmisse. Der kan godt blive ganske alvorlige skrig og sådan noget. Ikke noget overhovedet. Vores samtaler fortsætter, de bliver overfladiske. Superficial. Overfladiske samtaler. Jeg begynder at tænke på, om der er et eller andet galt her. Missing link. Noget, der mangler. Og så er det i et samtale, at Johns ansigt pludselig får et nyt udtryk. Ser meget træt ud, og så kigger han på Rosa og siger, skal vi fortælle Bjørn om. Nu bliver hun meget ubehagelig til mode i sin stol. Hun nikker. Og så får jeg en helt ny historie, som ikke er blevet sagt før. En alvorlig konflikt, de havde, fordi hun fik en abort for et år siden. Eller inden hendes abort. Nu ændrer hun optræden meget tydeligt. Hun viser en helt anden side. Pludselig bryder hendes personlighed igennem meget ked af det. Pludselig mærker jeg meget dybe følelser af skuffelse, afmagt og vrede, næsten had mod John. Og han lytter med sit bøjede hoved. Nu får jeg at vide, hvad der var sket. John kom hjem en gang,
Og der fortalte Rosa ham, at hun var gravid med deres andet barn. Det var et chok for ham, midt i det her, han synes var en krise. Og så slog det klik i hovedet på en eller anden måde. Han vidste ikke, hvad han skulle sige. Vendte om på stedet, kørte væk i sin bil og gemte sig hjemme hos sin mor. Og derfra sendte han sms til hende, hvor han skriver, at han vil ikke have flere børn med hende. Og Rosa er alene derhjemme, bliver desperat, og beslutter hun sig for at abortere barnet, og tager afsted til et rådgivning, hvor man accepterer det uden videre, uden at stille mindste spørgsmålstegn. Det går hurtigt. Efter aborten er alt fuldstændig uudholdeligt og meget diffust. Hun føler sig meget mærkeligt til måde. John siger ja. På en eller anden måde så kom hun ned til jorden igen. De begyndte at bo sammen, men sexlivet var dødt. De kunne ikke være sammen i sengen mere. Han begyndte at arbejde mere. Jeg var nødt til at arbejde, så han. Hun er tilbage i deres lille lejlighed. Nå, sådan var det altså. Her var den afgørende faktor. Her var den hemmelighed, som for begge to var blevet til et ultimativt bevis på, at de ikke var elsket af den anden. Han vil ikke have mit barn. Det betyder, at han ikke elsker mig. Hun er utilfreds med mine rejser. Det betyder, at hun ikke elsker mig. Hun valgte abort. Det beviser, at hun ikke elsker mig. Så den depressive spiral, som bare gjorde det værre og værre og værre, det var allerede kommunikationsmæssigt en depressiv spiral. Men graviditeten kom ind og gjorde det dødeligt og gjorde det helt forfærdeligt. John havde krævet aborten. Det han mente var, at han ville udtrykke sin frustration over hendes kritik. Og hendes beslutning om aborten var, at hun ville blive af med sin skuffelse over det med, at han lod hende være alene. Så hun blev af med barnet, i stedet for med situationen. Uden at hun egentlig ville det. Og begge følte nu, at de havde gjort noget forfærdeligt. Fortvivlet over, at det kunne ikke gøres om igen. Alt andet her på jorden kan jo gøres om igen. Man kan skilles og gifte sig med hinanden igen. Det har jeg også set. Med samme person. Der sker mange mærkelige ting. Alt det mest kan repareres. Men det her kan ikke gøres om. Og de var meget lettet også, efter den her samtale. Ja, der var ikke nogen happy end. Han opgav at få hende tilbage. Aborten havde dræbt deres tillid. De synes nu, de var modne til skilsmisse. Ønskede ikke mere hjælp. Og der går de altså ud af døren. Og der tænkte jeg, hvorfor var der ikke nogen der lidt tidligere? En præst eller hvem som helst, som kunne snakke med dem og se, at de behøvede hjælp. Måske prøvede de, måske kunne de ikke finde nogen. Måske ved man ikke, hvor man skal gå hen med sådan nogle følelser. Så de her to par, det ene par, altså som hvis ægteskab blev reddet af graviditeten, og det andet par helt ødelagt, vil jeg gerne have lov at understrege, at det er helt normale mennesker. Fuldt fungerende, normale, fantastiske mennesker. Ikke uforsigtige, ikke specielt underlige, ikke overilede, men de var i en fase, hvor de hverken vidste ud eller ind med sin relation, og de havde brug for hjælp udefra. Og der er rigtig, rigtig mange, som ikke finder nogen støtte, tager livet af det, som de allermest længes efter, symbolet på deres fælles kærlighed, som er barnet. Læg mærke til, at jeg ikke talt om graviditeter som følge af, at man har mødt nogen en aften, sådan alle mulige sådan ganske almindelige ægteskabelige historier her. Det er gjort nu for at understrege, hvor kompliceret det kan være, og hvordan barnet kan blive gidsel, og barnet kan blive dødsdømt. Ganske automatisk i vores samfund. Helt ødelæggende, hvis ikke nogen bremser og siger, hvad er det dog, I laver? Hvordan har I det egentlig? Altså fortæl. Og få lov til at være sig selv og fortælle, hvad man føler, og hvad det er, man har herinde. Et helt normalt forhold rystes i grunden. Nu fik de her hjælp jo, nogen slags hjælp. Det er meget værre for dem, der isolerer sig og ikke søger hjælp, skades langvarigt, permanent, og ikke klarer at vende tilbage til det almindelige liv. Der er en amerikansk psykoterapeut, Vincent Røe, som skriver sådan her.
Han skriver, den personlige kontekst i en uønsket graviditet handler typisk om at overraskes og mislykkes. Omgivet af hemmeligholdelse og skam. Og på grund af dette er fortrængning af ens abortoplevelse og selvbedrag i forhold til følelser efter abort almindelige. Det han mener er, at man bliver forvirret. Man bliver forvirret, for der er så mange negative følelser, som vækkes. Personer, som oplever abort, kan ofte dømme sig selv til et liv i stilhed og soning, eller fornægtelse og frygt. Sorg og skyld, som ikke anerkendes. Forestillingen om, at andre mennesker fordømmer mig. Rædslen for at genopleve dette trauma. Det fremkalder og vedligeholder hemmeligholdelsen og isolationen. Han ser den her fornægtelse. Man fornægter, at man undgår abortrelaterede traumata på forskellige niveauer. Det kan være affektivt, emotionelt, at man undgår det. Han taler om en følelsesløshed, at man simpelthen ikke kan føle de følelser mere. At man undgår at huske, hvad det handler om. Man husker det ikke mere. Eller at man undgår visse steder, visse pladser. Det vi plejer at kalde fobisk reaktion. Og undgår at tale om de her ting. Eller man bestemmer sig for, at det var okay, uanset hvad jeg føler i mit hjerte, og nu skal jeg bevise det ved at hjælpe andre til også at få abort. Røe mener, at de kvinder, han har mødt, har fællestræk. Og de smertefulde adfærdsmønstre efter abort ligner et definerbart psykodiagnostisk sygdomsbillede. At man kan godt lave en definition af det, som, selvom der er mange forskellige måder, man kan reagere på. Han kom så med udtrykket post-abort-syndromet. Og i den psykiatriske diagnostisering hører det hjemme under det, man kalder for posttraumatisk belastningsreaktion. Som der i dag, så taler man inden for de almindelige psykodiagnostiske systemer om abort som en stressende faktor i livet. Noget, der kan stresse mennesker. Det er almindeligt anerkendt som et barn. Altså der er meget trafikulykker. Man låner 1 million i banken. Der er mange oplevelser, som skaber stressende oplevelser, så kan man putte det ind der. Men der er nok tale om mere. Og han argumenterer for, at det skal ind under den posttraumatiske belastningsreaktionen. Og hvad er det for noget? Ganske kort. Ja, det er en diagnose, som ikke fandtes før 2. verdenskrig. Og som blev til i forbindelse med psykiske skader, som man kunne observere hos folk fra koncentrationslejre. Eller fra svære krigssituationer, Hiroshima. I dag bruger man den jo også, som I ved, i forbindelse med de danske Afghanistan-veteraner, som har givet de her også samme reaktioner. Man har taget flere ting med efter det. Bliver overfaldet på gaden. Voldtægt, som gyldige kriterier for at give den her diagnose. Men altså ikke abort. Og det vil sige, at der er ikke en tung psykiatrisk diagnose i dag, forbundet med stærke følelser efter abort. Og der skal man lige huske, at det har måske også politiske grunde. Forestil jer, at man kunne få en psykiatrisk diagnose af den karakter, som voldtægt eller som overfald. Forestil jer, hvilke erstatningssager, der ville køre mod sygehusene. Hvilke krav om kompensation. Det er, I ved, ligesom med cigaretterne, når man endelig begynder at acceptere, at cigaretterne er faktisk ødelæggende, så skælver de jo i tobakfirmaerne, for det bliver jo milliardbeløb til kompensationer, så de har kæmpet hårdt for at gå imod det. Der er altså stærke interesser på spil. Får man en diagnose, eller får man mulighed for at diagnostisere det her som en posttraumatisk stress, så er der tale om store erstatningskrav. Jeg vil bare afslutte med at nævne ganske kort de kriterier, man plejer at anvende for posttraumatisk stress, disorder eller belastningsreaktion. Det er, at man ofte mod sin vilje føler sig tvunget til at genopleve situationen og angsten i den. Altså man vil ikke, men tanken dukker op. Man er nødt til at tænke på det. Det ser vi med sikkerhed hos mange kvinder efter abort. Det er synligt. Eller et ydre ting, som påvirker om situationen. For Afghanistan-veteranerne, så kan det jo være måske våben eller billeder af militær osv. Men her, børnevogn, sygehuset, at det vækker stærkt ubehag og uro.
Det passer i høj grad også på mange af de her kvinder. Tredje kriterium, at man isolerer sig, føler sig forandret, fremmed, eller ikke rigtig ligesom kan føle sig længere på samme måde. Klokkerent. Også noget, vi ser hos kvinder efter abort. Fjerde kriterium, depression. Lav selvværdsfølelse, man føler sig værdiløs. En selvværdsfølelse, som kan være meget svær at få tilbage. Også klokkerent, det ligger lige foran os, når vi taler med kvinder efter abort. Og selvdestruktive tanker om, at man ikke har lov til at leve, når barnet ikke skulle leve. Den her kvinde, side op og side ned. Hvorfor skulle det barn leve, og det andet ikke leve af sin skyld, sit mørke, dybt depressiv vandring? Der er masser af sådan nogle bøger. Så der er ikke noget teknisk problem i at lave den definition. Så hvis man går til psykiater og fortæller, at man har det på de her forskellige måder, og siger, at det er efter en voldtægtssituation, eller et overfald på gaden, så får man den her diagnose, med alt hvad det medfører. Hvis man siger det lille ord abort, får man den ikke. Og ganske mange synes, at nu må det være på tide, at man begynder at tage det her alvorligt, og indse, at der er skader omkring det. Og så må det få det følger, de får for lovgivning, for kompensation og for erstatningssager. Det må simpelthen betales. Det må få de følger, det får. Aborted women silent no more. Altså på tide, at man tør bryde isolationen og tale ud og sige, hvordan man har lidt af dette. Hermed afrunder jeg den første del af mit lille fremføring her. Spørgsmål, hvis der er det til det her. Ja. Reaktioner, spørgsmål, protester, indvendinger, modsigelser, irritationer, kommentarer. Ellers tænk lidt på det. Altså, vi begynder hvornår igen? Kvarter? Ja. Når som helst, stop mig. Ellers snakker jeg så længe. Når som helst, stop mig. Spørgsmål, kommentarer, hvad som helst. Særligt næste historie, når vi går igennem de videnskabelige undersøgelser. Ja. Så. Det er mest almindelige spørgsmål. Hvornår er der kaffe?